Hej, jeg hedder Mads. Og jeg hedder Camilla, og vi kommer fra Trygfondens udeskoleforskningsprojekt Teach Out, hvor jeres klasse deltager sammen med 68 andre klasser. Vi undersøger betydningen af at blive undervist uden for skolens bygninger. Og det her projekt det er det første af sin art. Så derfor vil I være med til at vise verden, om udeskole er en god måde at blive undervist på. I projektet har nogle klasser udeskole 1-2 gange om ugen. Vi undersøger udeskole generelt, og så sammenligner vi det med parallelklasserne, som kun har lidt udeskole eller slet ikke. I september og i slutningen af maj 2015, der vil vi teste jer i dansk og matematik, og vi vil spørge jer, hvordan I har det i skolen, og hvordan I har det i jeres klasser. Og i løbet af skoleåret, der kommer vores 2 kolleger, Siri og Mikkel, på besøg på jeres skole for at måle, hvor meget I bevæger jer. Det gør de med sådan en bevægelsesmåler her, som bliver sat på lår og hofte. Ingen enkelte elever, skoler eller klasser vil blive nævnt i vores resultater. Og I deltager helt fortroligt, så I kan svare helt ærligt på alle de spørgsmål, som vi stiller jer. Og I skal vide, at I altid er velkommen til at kontakte os med spørgsmål. Det kan I gøre på teachout@nexs.ku.dk. Og så vil vi her til sidst bare sige rigtig mange gange tak for hjælpen.